Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal vi nemlig have en I dag der skal jeg simpelthen bare lige snakke. Fordi I synes jeg er built different, og det er jeg selvfølgelig helt taknemmelig for. Det gav jeg lov. Så og Sky. Nå. Ja, og han spiller, hvad spiller du? Ja, han spiller. Okay, ja, jeg er lige tilbage her. Det er en rigtig whack video, den her. Det er den dårligste video, jeg nogensinde kommer til at lægge op. Og det er bare det, der skal komme til at stå i content-videoen. Så hvis I kunne lide den, så siger jeg kommentar, og så siger jeg fisk smager godt på hummus. Det er mit nye ord. Fisk smager godt på hummus.